Hej og velkommen til Vennevillaen. I den her video vil jeg vise, hvordan at man som institution kan logge ind og igennem et lille administrationstool oprette sine stuer, eller som vi kalder dem, grupper. Det første man gør, er jo selvfølgelig at gå ind på hjemmesiden vennevillaen.dk. Så heroppe logger man ind med sit login. Man skriver sit brugernavn. Den kan så huske mig. Og så skriver man sit password. Og trykker selvfølgelig login. Nu kan man se, at man er logget ind. Jeg er logget ind som Vennevillaen. Og man kan se heroppe, at der er kommet 3 nye faneblade i menuen. Det ene hedder Læs bøger, Inspiration og Admin. Læse bøger, det er hvor at du kan læse de bøger, som du har udgivet inden fra appen. Inspiration giver som sagt inspiration, og det er også her, der kommer til at ligge bogkort. Og så har vi Admin, som er den, vi trykker på nu, for det er her, vi skal ind. Under Admin, der kan man gå ind og oprette de her sådan, grupper. Den første linje heroppe er faktisk institutionens navn. Det er et navn, som vi har skrevet ind. Det kan jo være, at vi har kommet til at lave en fejl, eller at der mangler lidt på den. Så kan man gå ind og rette her og trykke på opdater. Her nedenunder kan man oprette gruppenavne. Og det gøres meget simpelt. Man ser på den her hernede, hvor der er, så man kan tilføje. Jeg har allerede lavet en, der hedder test, og en, der hedder gul stue. Og nu vil jeg gerne lave en blå stue. Så nu skriver jeg blå stue, og trykker på knappen tilføj. Og nu har jeg 3 grupper. Nu har jeg en test, en gul stue og en blå stue. Og så kan jeg jo ellers fortsætte med at skrive gruppenavne ind, eller stuenavne ind. Det kan også godt være, at man opdeler sin institution på andre måder, og så må man jo skrive de andre grupperinger ind. Så simpelt kan det gøres, og så er der jo ikke andet for end at gå ind i appen, lave en masse bøger og lægge dem ud på de forskellige grupper. Held og lykke med det. Hej hej.